Chokoladekage par 4. Chubby. Sådan der. Okay. Vi skal lige skære ud, og sådan er det. Kagen er færdig. Kan du se, hvor fin det er blevet? Nej, hvor er den blevet fin, hva'? Chokoladekage i kæften. Like this? But what? Hvad skal jeg gøre? What about the paper? Hvad gør? How I remove it? Ikke remove. Ikke fjerne papiret. Og så skal vi bare skære lidt. Jeg vil faktisk gerne sige, at det er første gang, jeg nogensinde skærer chokoladekage. Like this. Og like this. Okay, så skærer vi chokoladekage. Er du klar? Maybe careful the camera, maybe it manima. Okay. Så skærer vi sådan her. Was that good? Too little? Oh, okay. This better? More big? This better? Yes! Okay, og så en gang til. Det er meget lille. Men det er også okay, det er lille. Større? Sådan der. Og så en til. Jakker. Det er okay, det er lidt lille, er det ikke det? Sådan der. Jeg tror, at det skal være lidt større. Og så sådan her. Like this. Prøv at se, hvordan det connecter det her kage her. Nej, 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 nej. Og så kører vi igen. Shit, ja altså. Jeg ved ikke, om jeg er professionel. Det føles lidt som om jeg er professionel. Og så den sidste lille chokoladekage skære her. Chukki, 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 chukki. Sådan der. Meget godt. Ja tak, I will take the camera. Sådan der. Jeg synes selv, at jeg er en kæmpe gud, og nu går brødet fuldstændig mok. Chokoladekage par 4, sådan ser det ud. Jeg skal først spise det, når det er lidt koldt, fordi at, så smager det meget bedre. Drakke har lavet chokoladekagen helt selv. Jeg er en gud i køkkenet. Følg med i næste episode, hvor vi laver en gedekage. Hej!